God eftermiddag og hjertelig velkommen til medlemmer fra det udenrigspolitiske selskab Humanity in Action og alle jer andre, der har valgt at gøre selskab i dag. Mit navn er Miriam Hadja Sharif, og jeg er studentermedhjælper hos det udenrigspolitiske selskab, hvor jeg arbejder på ungdomsafdelingen U35. I dag skal det handle om Grønland og hvad politiske undskyldninger betyder for landet, men også relationen mellem Danmark og Grønland. Men inden vi går i gang, vil jeg meget hurtigt introducere jer, som ikke kender det udenrigspolitiske selskab, hvad vi er for en organisation. Vi er en almennyttig forening med ca. 1600 medlemmer, der beskæftiger sig og nørder med alt, hvad der har med udenrigspolitik at gøre. Vi er upartiske og har til formål at fremme og forbedre kendskabet for udenrigspolitiske spørgsmål i Danmark. Når verden ikke er ramt af en pandemi, har vi også rigtig interessante arrangementer i form af konferencer, debatter, studierejser og møder, som handler om alle verdens dele. Desuden udgiver vi også tidsskriftet Udenrigs fire gange om året, og her om ikke så længe, om cirka 2 ugers tid, bliver Udenrigs også digitalt. I kan læse meget mere om os som organisation på udenrigs.dk, hvor I kan se vores tidlige arrangementer og studierejser. Til de unge af jer, og her mener jeg jer under 35 år, koster det kun 200 kroner om året at være medlem. Og så kan I få lov til at opleve mange flere interessante arrangementer, såsom denne i dag. Men nu vil jeg give ordet videre til vores samarbejdspartner til dagens webinar Humanity in Action, og Michaela vil fortælle mere om deres organisation. Ja, tak for det, Miriam. Ja, som Miriam lige sagde, så repræsenterer jeg Humanity in Action. Jeg hedder Michaela von Freiesleben, og vi har været med til at arrangere det her webinar. Jeg vil også rigtig gerne byde velkommen først og fremmest til vores paneldeltagere, Naja Bianco og Ejner Lund Jensen. Vi er virkelig glade og taknemmelige for, at vi bruger noget tid sammen med os i dag og gør os alle sammen klogere på det her meget spændende og vanskelige emne. Og dernæst stort velkommen til alle jer tilhører. Vi er også rigtig glade og overvældet over, at så mange har haft tid og lyst til at kigge forbi vores webinar i dag og for den store interesse, som det her emne det har. Inden jeg præsenterer emnet og vores paneldeltagere lidt nærmere, så skal jeg lige først nævne et par husregler, og så har jeg også fået et par minutter til at introducere Humanity in Action, som jeg er en del af, lidt nærmere. Men husreglerne først. Og det er ganske kort og enkelt, at tilhørende har hverken lyd eller billede på. Og I kan stille spørgsmål via chatten. Hvis I tager jeres mus ned i bunden af billedet og klikker på chat, så dukker der et vindue op, hvor I kan skrive jeres spørgsmål. Når vi kommer til spørgsmålsrunden til sidst, så vil jeg læse de spørgsmål højt, som vi kan nå. Og så ganske kort om Humanity in Action. Vi er en international NGO, der arbejder for at fremme demokrati, menneskerettighed og aktiv medborgerskab. Og det gør vi blandt andet gennem vores sommerakademi, der er et 4 ugers intensivt forløb for studerende og nyligt dimitterede. Og her i år i 2021, der har vi særligt fokus på rigsfællesskabet og menneskerettigheder. Og derfor så er vi også så glade for, at Ejner og Naja har lyst til at bidrage til webinaret i dag, for I udover at belyse det her emne, det her vigtige emne i Grønland og Danmarks fælles historie, så håber vi også, at webinaret måske vil inspirere nogle af jer, der er studerende, eller som måske er blevet færdige med jeres studier for nylig, om at søge om at komme med på vores sommerakademi til august. Eller måske kender I nogen, som I tænker, at det kunne være relevant for. På sommerakademiet der vil vi nemlig dykke meget dybere ned i emner som det i dag, og også andre emner relateret til rigsfællesskabet og til menneskerettigheder. Hvis I har lyst til at vide mere om vores sommerakademi, så kig forbi vores hjemmeside. Her kan I også tilmelde jer vores virtuelle informationsmøde, som vi afholder på onsdag den 3. februar. Og der er deadline for ansøgninger til Sommerakademiet den 14. februar. Og jeg skriver vores webadresse og de her datoer i chatten lige om lidt. Men nu vil jeg faktisk gå videre til det, som det egentlig handler om i dag. Nemlig Grønland og politiske undskyldninger. For i 1951, der blev 22 grønlandske børn sendt til Danmark. Og hensigten med det her forsøg, som det var, at børnene skulle få et bedre liv. Men som forsøget skred frem, kom det også til at handle om, at de kunne danne fortrop for udviklingen i Grønland. Det skulle dog vise sig, at børnene i stedet for led betydeligt under tvangsflytningen, og mange af dem fik aldrig deres familie at se igen. Der skulle gå 70 år, før statsminister Mette Frederiksen gav en officiel undskyldning på vegne af den danske stat til de 22 grønlandske børn, hvoraf kun få er i live i dag. Baggrunden for undskyldningen var den udredning om forsøget og konsekvenserne af forsøget, som udkom i november sidste år.
Før der havde der været forskellige opfordringer og forespørgseler fra Grønland blandt andet om at få en undskyldning, men det havde tidligere statsminister afvist. Den 8. december 2020 kom den så, undskyldningen, og til at belyse betydningen af den og betydningen af eksperimentet, der har vi altså inviteret to eksperter, tør jeg godt sige, Naja Bianco og Ejner Lund Jensen. Ejner Lund Jensen er historiker og Ph.D. i grønlandske og arktiske studier, og han er tidligere museumsinspektør for Nationalmuseet. Derudover har han været med til at skrive den historiske udredning om de 22 grønlandske børn, som altså blev udgivet her i november sidste år. Og det er denne udredning og baggrunden for den, som han vil fortælle om i dag. Naja Bianco vil bagefter belyse nogle af de dilemmaer, der er på spil omkring undskyldningsdebatten. Naja, hun er direktør for det grønlandske hus og Nordatlantisk hus i Odense. Hun har mange års international erfaring fra blandt andet den grønlandske repræsentation i Bruxelles, Udenrigsministeriet og Nordisk Ministerråd, hvor hun har arbejdet med EU, Grønland og Arktis. Så har hun boet i Canada nogle år, hvor hun havde sit eget konsulentfirma, der blandt andet også arbejdede med Inuit i Canada. Naja er selv fra Grønland og vil altså med det udgangspunkt dykke ned i den her undskyldningsdebat. Hvis I har nogle spørgsmål undervejs til Naja eller Ejner, så skriv dem som sagt i chatten, så stiller jeg dem til vores oplægsholder, når vi når til spørgerunden. Og med den her lille indledning, så vil jeg nu give ordet videre til Ejner Lund Jensen. Værsgo, Ejner. Ja, tak for det. Er jeg på nu? Du er på nu, Ejner. Jeg kan høre dig. Det lyder godt. Ja, men jeg siger tak, fordi jeg var lov til at være med her i dag. Og som der også blev sagt i indledningen, så var der en gruppe af historikere, ud over mig, to andre historikere, som har lavet den her udredning. Og jeg vil godt lige fortælle, at de to andre historikere, det er Snif Andersen Nexø, tidligere lektor på Københavns Universitet, og Daniel Thorleifsen, som er direktør for Nationalmuseet og Nationalarkivet i Nuuk. Vi har udarbejdet den her udredning ud fra et kommissorium, som blev stillet os. Og i det kommissorium er der tre hovedpunkter, som vi skulle behandle. For det første skulle vi behandle, eller skulle vi redegøre for den historiske kontekst, som det her forsøg med de 22 børn fandt sted i. Derudover så skulle vi gå ind og se på den beslutningsproces, som forelå under hele processen. Og for det tredje, så skulle vi se på, hvilke konsekvenser det havde fået for de 22 børn, at de i 1951 blev sendt til Danmark, og senere igen blev placeret på, for de fleste vedkommende, på et børnehjem i Nuuk. Den første del, den historiske kontekst, den bringer os tilbage til tiden lige efter 2. verdenskrig. På det her tidspunkt, der var Grønland stadig en koloni, styret fra København. Og i Grønland, der sad der to landsråd, et for Nordgrønland, et for Sydgrønland, men de her, som navnene også angiver det, udelukkende rådgivende funktion. Alle beslutninger, alle væsentlige beslutninger blev taget af de danske myndigheder. Men samtidig så var den her tid, altså tiden lige efter 2. verdenskrig, en opbrudstid i Grønlands sammenhæng. Dels så var der et internationalt pres via FN for at frigøre kolonierne i hele verden. Og det havde også indflydelse på den danske politik i forhold til Grønland. Samtidig så var der også et indre pres, som både kom først og fremmest de grønlandske politikere, men også fra en del af de danske embedsmænd, som specielt under krigen havde arbejdet i Grønland. De krævede alle disse både internationalt og den nationale pres krævede alle sammen, at kolonierne skulle udvikle sig, og at de skulle arbejde hen imod en større selvstændighed og imod en ligestilling. Samtidig så skete det i Danmark, at i 1946,
der var der en pressedelegation i Grønland for at se på forholdene i Grønland. Og de skrev hjem til deres respektive aviser og berettede om i virkeligheden gruopvækkende forhold i Grønland, på det, specielt på det sociale og det sundhedsmæssige område. Ualmindeligt dårlige boliger, meget, meget stor dødelighed og en meget stor udbredelse af tuberkulose. Det var på en eller anden måde var det en chok i den danske offentlighed, at den danske kolonipolitik på den måde i virkeligheden havde spillet falit. Og det øgede presset på, at man fra regeringen skulle sætte gang i reform i Grønland. Det resulterede i, at man i 1948 nedsatte Grønlandskommissionen, som kom med en betænkning i 1950. G50, som den her Grønlandskommission, dens betænkning dagligdag tale bliver kaldt, kom med en lang række forslag til reformer i Grønland. Og et af de helt centrale områder var forslag inden for det uddannelsesmæssige område. Her ønskede man blandt andet, og det var i helt i overensstemmelse med de grønlandske ønsker, at man skulle styrke danskkundskaberne i Grønland, fordi danskkundskaberne var vejen til ligestilling. Man var nødt til at lære dansk for at bedre uddannelsesniveauet, og for at det grønlandske del af befolkningen kunne gå ind og overtage de embeder, som danskerne havde, og for at man kunne gå ind og udvikle et Grønland hen mod et moderne samfund. Så uddannelse og danskkundskaber hang sammen og var virkelig et hovedpunkt. Det var altså i den her situation, at der blev taget beslutning om at sende de 22 børn til Danmark. I Danmark var der en stigende interesse for at hjælpe på forholdene i Grønland. Der var en række private initiativer, og et af disse, det var fra organisationen Red Barnets, som hen mod slutningen af 1940'erne ligesom var ved at løbe tør for projekter. Derfor så foreslog man Grønlands styrelse, som var den organisation under statsministeriet, som stod for hele Grønlands arbejde, foreslog man, at man skulle tage en gruppe børn til Danmark og give dem en form for skoleophold. I første omgang så sagde Grønlands styrelse nej, men senere så vendte man efter et år tilbage og bad Red Barnet om at iværksætte et projekt, og man blev enige om at lægge nogle rammer. Man lagde en skitse i første omgang, som omhandlede 20 børn i alderen 6-7 år. De skulle være et år i Danmark, hvor de skulle lære dansk, og dermed kunne komme tilbage til Grønland og være en form for kerne, en elite i det grønlandske system. Allerede på det her tidspunkt, under de første forhandlinger mellem Red Barnet og Grønlands Departement, som Grønlands Styrelse nu hed, så brugte man udtryk som forsøg og eksperiment. Så helt fra det tidspunkt har man set det som et forsøg. Og fra starten af havde det her projekt altså et uddannelsesperspektiv. Grønlandsdepartementet henvendte sig nu til landsrådet for ligesom at få opbakning til projektet. Og for landsrådet, der var man helt enig i, at det var et godt projekt. Man havde faktisk kun nogle få betænkeligheder. Den ene det andet, det var, at man var bange for, at når børnene kom tilbage til Grønland, så risikerede man, at de kom tilbage til forhold, som var meget dårligere end de forhold, som de havde boet i Danmark. Og derfor så tilføjede Grønlandsdepartementet et kriterium eller en beslutning i forhold til projektet. Man besluttede nemlig, at når børnene kom tilbage igen, så skulle de på et børnehjem, som var ved at blive etableret i Nuuk. Og det er et første eksempel på en lang række ændringer i projektet, som kan karakterisere
hele forsøget. Man skulle nu udvælge 20 børn i alderen 6-7 år, som skulle være sunde, og de skulle være intelligente, for det var jo et uddannelsesprojekt. Udvælgelsen af børnene blev lagt i hænderne på skoledirektøren i Nuuk, som sendte brev rundt til de forskellige byer. Men i så kort tid så fik han svar på, at de kunne ikke finde nogen børn, hvis forældre var interesseret i at sende dem til Danmark. Så lavede man om på kriterierne. Man sagde, okay, i første omgang skulle det kun være forældreløse børn, fordi det skal også, fordi et socialt aspekt var kommet ind over. Nu blev man så enige om, okay, vi kan også godt tage børn, som ikke er forældreløse, og vi ændrer på aldersgruppen, for det bliver fra 5 til 9 år. Og derigennem så fik man så fandt man frem til i alt 22 børn, som de sendte til Danmark i maj-juni 1950. De blev placeret i første omgang på en koloni, feriekoloni, som Red Barnet rådede over, og derefter blev de sendt i privat pleje i danske hjem. Efter et år skulle de være til Danmark, skulle de være til sendt tilbage igen til Grønland, men der gik 4 måneder ekstra, fordi at opførelsen af det børnehjem, som de skulle bo på i Nuuk, det trak ud. Og i mellemtiden så havde 6 af plejeforældrene indsendt anmodninger om adoption. Og adoptionen blev bevilget, og det betyder, at da børnene kom tilbage til Nuuk i september-oktober 1952, så var det kun 16 af børnene, der vendte tilbage. De kom så til at bo på det her plejehjem, de kom til at gå i skole. Men igen her ændrede man på et af kriterierne for hele forsøget. Oprindeligt skulle de have været en elite i de grønlandske klasser, men i stedet så anbragte man dem i den danske skole, så de blev helt skilt fra de grønlandske børn, og i stedet for kom til at opleve en tilværelse sammen med de danske børn, der var i Nuuk på det her tidspunkt. Sådan et projekt vil man normalt, i dag vil man normalt kalde det for et projekt, og der vil man også normalt have en evaluering. Sådan en evaluering er aldrig blevet taget, og det ser ud som om, at det projekt i virkeligheden sådan nærmest fusede ud for det grønlandske og danske myndigheder. Vi har i vores udredningen kaldte det her for et projekt uden protokol, altså uden styring og uden faste mål. Det sidste, jeg så vil sige noget om, det er konsekvenserne for de her børn. Oprindeligt var det jo meningen, at de skulle være en elite i Grønland, og det blev det ikke. Der var nogle af dem, som fik gode uddannelser, men en meget stor del af dem endte uden uddannelser, og for nogle vedkommende også med sociale problemer og misbrug og selvmord. Så ideen med at skabe en elite, den slog fejl. For de enkelte børn skete det, at de på grund af det ophold i Danmark, tabte deres sprog. Langt de fleste af de 16 børn, som vendte tilbage til Grønland, lærte sig kun et grønlandsk på et niveau, som vi ikke kunne bruge i det grønlandske samfund. Og det har været medvirkende til, at de har haft identitetskriser igennem hele deres liv. Samtidig så skete det, at de mistede båndene til deres familier. De bortadopterede, som jo blev i Danmark, deres bånd var fuldstændig skåret over. For de børn, som kom til Nuuk og boede på børnehjem i Nuuk, var der en stor del, som aldrig så deres familie igen, fordi de boede i andre byer.
og kun for de, den mindre del, som boede i Nuuk, var der en vis kontakt med, med forældre eller værger eller andre dele af familien. Samlet set så har langt de fleste haft meget store problemer med at få skabt bare nogenlunde bånd til deres familie. Så det, der skete med de her børn her, det var, at de ikke kom tilbage til Grønland og blev en elite og en forgangsbørn for andre børn i Grønland. De endte med at blive placeret mellem det danske og det grønlandske samfund. Mange af dem har sagt, når de var i Grønland, så følte de sig fremmede, fordi at de blev betragtet som mere danske end grønlandske. Når de var i Danmark, så blev de også betragtet som fremmede, fordi de blev betragtet som mere grønlandske end danske. Og den problematik, de personlige problemer, har præget dem hele livet igennem. Jeg vil slutte her, men jeg vil dog lige til allersidst sige, at i det kommissorium, som vi har arbejdet ud fra, var det ikke meningen, at vi skulle overhovedet på nogen måde tage stilling til, eller argumentere for eller imod, om det skulle gives en undskyldning til de her børn. Det har ikke været en del af kommissoriet, så derfor ligger der i udredningen ikke noget omkring den problematik. Tak for det. Tusind tak, Ejner, for din redegørelse. Vi kan jo virkelig mærke, at vi kun lige har kradset overfladen i det her. Vi får heldigvis lidt mere tid til at dykke ned i det, efter Nayas oplæg, hvor I to også fortsætter samtalen om det her. Og nu vil jeg give ordet videre til Naya, der vil gøre os klogere på undskyldningsdebatten og belyse nogle af de dilemmaer, der er på spil der. Værsgo, Naya. Ja, tak, Michaela, og tak også til Miriam. Først og fremmest for at sætte det her arrangement op. Bare fordi, at jeg jo er den overbevisning, at jo mere vi kan tale sammen om de her ting, jo mere kan vi nuancere debatten og få kendskab til hinanden. Så jeg er rigtig glad for, at I tager initiativ til det her. Og tak til Ejner for dit oplæg. Altså, jeg kender jo godt historien og har også læst mig gennem passager af jeres udredning. Men på trods af det, så er det rigtig... rigtig godt at høre det fra en af dem, der har været med, og jeg er i virkeligheden ret bevæget over meget af det, du fortæller. Så taknemmelighed herfra som et udgangspunkt og som en start. Jeg, som Michaela også har sagt, er oprindelig fra Grønland, men det er efterhånden en del år siden. Jeg tror, vi nærmer os 15 år siden, at jeg har boet i Grønland. Men jeg genkender i virkeligheden meget af det, som Ejner afsluttede med at tale om. Det her med de personlige ofre, der er ved at være delt blandt to lande og to kulturer. Det gør sig også gældende for min egen personlige historie. Jeg er et produkt af en dansk mor og en grønlandsk far, som der er ret mange af i Grønland. Og som også i et eller andet omfang er splittet. Selvom jeg for mit personlige vedkommende føler mig grønlandsk, så er jeg også dansker og har et ben i hver lejr. Den her undskyldning, vi taler om, det ser jeg i virkeligheden som et plaster på et åbent sår, der er i både det grønlandske samfund, men også hos de berørte individer, som Ejner også var inde på. På et menneskeligt og et personligt plan, der spiller undskyldning en kæmpe stor rolle. Det ved jeg, fordi jeg faktisk selv har været i kontakt med en af de tilbagevendende såkaldte eksperimentbørn, som bor her i Odense, hvor jeg arbejder til dagligt, og som har sin gang i det grønlandske hus, hvor jeg arbejder. Så jeg ved, at det spiller en usandsynlig stor rolle. Og det tror jeg godt, vi alle sammen kan forholde os til, fordi kender vi ikke alle sammen til den følelse af retfærdighed og ro, vi får, når vi modtager en reel undskyldning. Når vi modtager en undskyldning for noget, der er gjort uretmæssigt mod os. Det tror jeg. Og så er spørgsmålet så mere, hvad med undskyldningen på et mere samfundsmæssigt og kollektivt niveau? Spiller det også en rolle, og har det også en betydning? Det tror jeg også, det har.
Der er ingen tvivl om, at det her eksperiment, bare for at tage det ene eksempel, vi kan finde masser af andre eksempler, der er gjort i kolonialismens navn, det kræver, at man drager omsorg for det. Og en måde at drage omsorg for ting, der også er uretmæssigt sket, det er jo ved at anerkende det på den ene eller den anden måde, og en undskyldning er en form for anerkendelse. Så jeg tror helt sikkert, at undskyldningen, der kom fra Mette Frederiksen og den danske regering den 8. december sidste år, det spiller en rolle også på et kollektivt og samfundsmæssigt niveau. Samtidig tror jeg så heller ikke, eller så tror jeg ikke, at vi er i mål med arbejdet, og det arbejde, jeg tænker på i den her sammenhæng, det er det arbejde, der hedder forsoning. En undskyldning udgør det ikke nødvendigvis for forsoning, så det ser jeg egentlig som et næste naturligt skridt, som følger af den her undskyldning. Altså hvis ikke en undskyldning bliver efterfulgt af en eller anden form for gensidighed og tillid, der er genetableret, hvis den er mistet, eller bare bliver etableret som en start, så er en undskyldning ikke nødvendigvis langtidsholdbar. I den sammenhæng, der synes jeg, at vi kan hente inspiration fra både den grønlandske forsoningskommission, der jo arbejdede i 3 år med at redegøre for og udrede, hvordan grønlændere har følt som følge af kolonisering af Grønland. Der er masser af stof, der er relativt aktuelt, som vi kan hente der. Jeg tror også, vi kan have en inspiration fra den kanadiske sandheds- og forsoningskommission, som jo også over en årrække studerede, udredede og redegjorde for, hvordan den kanadiske stat havde behandlet blandt andet sine oprindelige folk, herunder inuit i kanadisk Arktis. Og så kan vi selvfølgelig også hente inspiration i den sydafrikanske sandheds- og forsoningskommission. Undskyldningen, tror jeg, er et udtryk for den tid, vi lever i lige nu. Man kan stille sig selv spørgsmålet, hvorfor gik der 70 år før, at den her undskyldning kom på plads? Vi har selvfølgelig talt om det over mange år, eller der er blevet talt om eksperimentet her over mange år, ikke mindst i forbindelse med Tine Bryls bog fra 1998 og bogen om samme tema, eller slutter filmen om samme tema fra 2010. Men en af grundene til, at den kommer nu, og at tiden er moden til, at den kommer nu, tror jeg, at den tid, vi lever i, vi lever i en tid med gennemgående kritik og sætte en spørgsmålstegn til vores samfundsstruktur. Vi ser det i Black Lives Matter og MeToo-bevægelserne. Og i en grønlandsk kontekst, så ser vi det også i Decolonize-bevægelsen, og blandt andet spørgsmål om Hans Egedes og kolonialismens indtog i Grønland, som vi har set i løbet af sidste sommer. Den tid, vi lever i nu, er jo en tid, hvor vi ikke længere bare vil acceptere samfundsmæssige sandheder, bare fordi de allerede er etableret. Vi vil stille spørgsmålstegn ved dem. I relationen mellem Grønland og Danmark, der tror jeg, at vi i højere grad, end vi har gjort hidtil, skal tale om vores kollektive historie, herunder i særdeleshed den kolonialistiske historie og postkolonialismen. Fordi det grønlandske samfunds udvikling, og det hører vi også fra Ejners oplæg, er i høj grad præget af et tankesæt, der er en direkte følge af kolonihistorien. Og i måden, hvorpå vi har talt om de her emner, eller behandlet de her emner, der ligger der også et skævt magtforhold. Fordi der er et skævt magtforhold i kolonialistiske relationer. Den nu afdøde Edward Said, som jo var grundlægger af studieområdet postkolonialisme og professor ved Columbia University, har udtrykt det på den her måde, og jeg citerer på engelsk. Every single colonial empire in its official discourse has said that it was not like all the others, that its circumstances were special, that it had a mission to enlighten, civilize, bring order and democracy, and that it used force only as a last resort. Og det, jeg godt vil sige med det, eller det, som jeg tror, Edward Said gerne vil sige med det, det er det her med, at det er nemmere for den, der koloniserede og parkerer kolonitiden i historiebøgerne, end for dem, der blev koloniseret. Altså det er altid nemmere for dem, der var, der havde indflydelsen og magten, at sige, at vi gjorde det i bedste mening, og der er ikke en finger at sætte på det. Og det tror jeg, vi skal være bevidste om i den her diskussion også.
jeg synes også, at det giver ikke altid mening at tale om, at kolonialismen ophørte, og vi hermed kan tale om et år 0, for eksempel i kolonialismen i Grønland. Man taler meget om, at kolonialismen ophørte i 1953 i Grønland, fordi at det var der, vi Grønland blev et amt i forbindelse med grundlovsændringen. Men efter 1950, der ser vi faktisk en stigning i afhængigheden af relationen mod Danmark fra grønlandsk side. Så der var efter 1953 stadigvæk meget, meget stærke relationer til kolonimagten. Og i den forstand synes jeg, det giver bedre mening at tale om grader af kolonisering eller grader af afkolonisering. Om postkolonialisme og om forsoning. For postkolonialisme er jo i hvert fald en definition, der vil sige en kolonial eftertid, som delvis er defineret af det koloniale. Så selvom afkolonisering officielt indtrådte i 53, så varede den koloniale fase inden for økonomi i Grønland til slutningen af 50'erne, inden for politik til midt 70'erne, eller i hvert fald 79, hvor hjemmestyret blev indført i Grønland, og jeg vil hæve det faktisk lidt længere frem. Som eksempel til det, der kan jeg sige, at fødestedskriteriet, der for eksempel gjorde, at man fik højere lønninger, hvis man var født i Danmark, frem for hvis man var født i Grønland og arbejdede i Grønland, det trådte i kraft i 1964, og det ophørte faktisk først i henholdsvis 89 og 91. Så vi har levn fra kolonitiden og diskriminatoriske regler, der går helt op til 90'erne. I lang tid har den danske holdning jo desværre været den, at vi har ikke behov for forsoning. Det var blandt andet et citat, der kom af daværende statsminister Helle Thorning-Schmidt fra 2015. Og det kan man jo i virkeligheden kalde en pure afvisning af et forsøg på at forstå nuancerne i vores fælles kollektive kolonihistorie. Men selvfølgelig har vi brug for forsoning. Alle, der har været i en kolonirelation, har brug for forsoning, er min holdning. Og derfor synes jeg, at Mette Frederiksens undskyldning er en god start. Jeg tror, jeg vil stoppe her, og så vil jeg egentlig bare glæde mig til diskussionen efterfølgende. Tak skal I have. Tusind tak, Naja, for det spændende oplæg, og jeg beklager, at der er lidt mørkt her, hvor jeg sidder i et sommerhus ude på landet. Ja, jeg glæder mig også til, at vi kan dykke endnu dybere ned i de her emner nu, som vi lige har kradset lidt i overfladen af. Og jeg kunne egentlig også godt tænke mig lige at spørge dig, Naja, med den her undskyldning, om vi kan bruge den til noget mere. Altså forståelsen, kan man jo sige, at den fælles fortid har jo på mange måder været, eller er vidt forskellig i Danmark og i Grønland, hvor i Danmark kolonitiden ofte bare betragtes som den her fjerne fortid, og som et afsluttet historisk kapitel, mens det i Grønland stadig er meget nærværende, som du har beskrevet, og meget sårbart og også sågar smertefuldt. Ser du, at Mette Frederiksens undskyldning måske også kan bruges til, at Danmark og Grønland nærmer sig lidt hinanden, eller nærmer sig lidt hinanden i forståelsen af vores fælles historie, som noget, der ikke blot hører en fjern fortid til, altså som noget, der måske kan binde fortid og nutid sammen? Det vil jeg i hvert fald i den grad håbe. Altså jeg synes, at det forhold, at så mange danske regeringer forud for den nuværende regering har været afvisende i forhold til at sådan anerkende nogle af de her sårbare, smertefulde og vanskelige spørgsmål i den fælles relation. Det synes jeg er et enormt godt afsæt til, at vi tør at tale om nogle af de her ting, der har været meget tabubelagte. Så det synes jeg er et godt afsæt til det. Fidusen ligger jo i at bevare mod til at tage et spadestik dybere. Men jeg synes, der er tegn rundt omkring på, at der også er en større interesse for det her kompleks, om man vil. Altså hvis vi eksempelvis kigger på den danske finanslov for 2021, så synes jeg, det er enormt positivt, at der for eksempel er blevet lavet en pulje til film og tv og dokumentar
om rigsfællesskabet, kan man så sige. Og så kan man sige, så er der mange elementer, man kan adressere inden for rigsfællesskabet, som jo også inkluderer Færøerne i øvrigt. Men jeg håber da, at undskyldningen kan give afsæt til, at vi kan nuancere det her, for eksempel ved hjælp af populær kultur, som film, tv og dokumentar jo er. Når det så er sagt, så jeg har også selv været en ivrig advokat for, at vi brugte folkeskolen til at undervise om rigsfællesskabet i langt højere grad. Og for, jeg tror det var 1 eller 2 år siden, der var der jo et borgerforslag om, at rigsfællesskabet skulle være fast pensum i den danske folkeskole. Fordi igen, som for at komme tilbage til det her magtforhold, der er, så har det i hvert fald været oplevelsen i Grønland, at vi jo altid vidste enormt meget om Danmark, fordi vores undervisningssystem var bygget op fra det danske, og derfor var vores undervisningsmaterialer også. Det handlede om bøgeskov og sådan nogle ting, og ikke hav og havpattedyr og sådan noget, som man, når man kommer fra Grønland, relaterer sig mere til end skove eksempelvis, ikke? Så der har været sådan implicit kundskab ud i det danske, der er kommet helt naturligt. Og det har man selvfølgelig ikke haft i Danmark. Der har man ikke haft undervisningsmaterialer om bjerge og have og isbjørne og sådan. Så jeg vil meget håbe, at vi også ser det i undervisningsforløb. Nu kom det her borgerforslag om obligatorisk undervisning i rigsfællesskabet. Det kom desværre ikke igennem. Men jeg kan bare se, at der ligesom der er grøde i debatten. Og der, jeg oplever egentlig også, at der er en nysgerrighed for at forstå vores kollektive historie. Jeg synes bare det her med, at der, hvad du sagde, der var 115 tilmeldt. Det her arrangement er jo en rigtig god start. Ja, præcis. Jeg vil lige vende tilbage også der til undskyldning og hvad det er, der er på spil der, Ejner. Jeg tænkte, jeg vil spørge dig, i udredningen, der gør I rede for, hvordan tidligere regeringer, både socialdemokratisk og venstreledet regeringer, flere gange har afvist at sige undskyld med begrundelse om, at nok var det beklageligt og tragisk, det der skete, men det også var et historisk afsluttet kapitel, at intentionen var god dengang, og at man ikke kan dømme fortidens handlinger ud fra nutidens værdier. Så i din faglige optik, hvordan mener du så, at den her slags argumenter egentlig skal forstås? Altså kan man virkelig ikke dømme fortidens handlinger ud fra nutidens værdier? Og er det, hvad man siger, sådan, i gåsøjne i virkeligheden det, der er tale om her, eller er der noget andet på spil i debatten for imod undskyldninger? Jeg ved ikke, om man kan dømme fortidens handlinger. Man kan jo gå ind, men det, der sker hele tiden, det er jo, at man ser på fortidens handlinger med nogle andre vinkler. Fordi samfundet hele tiden udvikler sig, og så ser man på ting på en anden måde. Og derfor så synes jeg, det er helt rigtigt, som Naja. Jeg er meget enig med det, Naja siger, og jeg synes, det er helt forkert, hvis man gør det, at man parkerer kolonisationen i historiebøgerne. Og det vil jeg virkelig sige, hvis man parkerer det dansk-grønlandske forhold i historiebøgerne. Også fordi... efterhånden som tiden går, så sker der det, at man begynder at se tingene på en anden måde, og det vil sige, at der er nogle problematikker, nogle problemstillinger, som ikke er blevet undersøgt på nuværende tidspunkt, som nogle forhold mellem Danmark og Grønland, som ikke er blevet undersøgt, og hvor man er... hvor man har haft en holdning, eller den, som man har haft i de danske regeringer, jamen så det er noget, det kan vi gøre noget ved. Og desuden så er der også været en tendens til, helt tilbage fra før afkolonisering, der har været en tendens til, at man Danmark har betragtet sig selv som sådan en mønsterkolonialist, eller mønsterkoloniland. Der var simpelthen forhold i Grønland, de var som man kunne, det kunne ikke være bedre. Og beretninger, som kom efter 2. verdenskrig via pressen, viste jo netop, at det var fuldstændig forkert. Forholdene var forfærdelige. Og der er en lang række andre punkter, hvor man kan sige, jamen, der er nogle ting her, som har gjort ondt. Der er nogle knaster, dem skal vi have undersøgt, dem kan vi da ikke bare ligge og have bevæget med at gøre ondt.
Og jeg synes også, man kan både gå ind og se på nogle konkrete problematikker. Altså et godt eksempel, det er fødselskriteriet. Hvorfor fik man overhovedet fødselskriteriet? Hvad var baggrunden for det? Man kan også gå ind og se på en problematik, som har været oppe for nylig. Det er adoptionen af grønlandske børn lige fra 50'erne og op efter. Faktisk så blandt de her 22 børn var der jo 6, der blev adopteret, og det er nok nærmest, så vidt jeg kan se, de allerførste i en lang række af adoptioner, som ikke er sådan helt fine i kanten. Det er også nogle ting, som man altså får det op, for det ud af det mytiske, ud af det mytiske lys, så vi alle sammen kan vide, hvad er det egentlig, der er foregået. Så der er mange konkrete ting, og så synes jeg også, der er en helt anden ting. Det er sådan, hvis man ser det i et større perspektiv, så er Danmark, Grønland og Færøerne jo en del af det her rigsfællesskab der. Og det kan ikke nytte noget, at vi har et rigsfællesskab, hvor den store part ikke interesserer sig for, hvad den ene part, hvad den anden part, i det her tilfælde Grønland, har af problematikker, som man vil frem. Det er jo virkelig en form for disrespekt. Man viser det grønlandske samfund. Og i vores tid er der jo meget snak om, at rigsfællesskabet, det skal være et partnerskab med lige partnere. Jamen, så skal man også tage hensyn til hinanden og tage hensyn til de problematikker, som man har i hinandens samfund. Og det vil i det her tilfælde sige, de eftervirkninger, som har været af kolonialismen i Grønland. Tusind tak, Ejner. Der er kommet rigtig mange spørgsmål ind på chatten, og jeg tænker, jeg lige læser sådan to op ad gangen, og så og noget af det har I allerede været inde på. Blandt andet, hvad den her officielle undskyldning betyder for fremtiden mellem Grønland og Danmark, men det kunne måske uddybe lidt mere. Så er der et spørgsmål, der hedder, at det tidligere blevet kritiseret, hvorvidt den nuværende regering overhovedet kan undskylde på en tidligere regerings vegne. Men hvis ikke den siddende regering kan give en legitim undskyldning nu, hvem vil I så vurdere, burde komme med den? Og der er også nogle andre spørgsmål, der sådan går lidt rundt om det tema. Kan man netop undskylde på vegne af nogle andre for nogle fortidige gerninger, som man ikke selv har været en del af, over for nogle ofre, som måske heller ikke lever mere? Og I skal bare, den der har lyst til at svare, hvis det kan være Naja, kan sige. Jeg prøver at kaste mig ud i det, og jeg har også selv siddet og fulgt lidt med i... I alle de her meget spændende spørgsmål, der kommer, og det siger sig selv, vi kan nok ikke nå rundt om dem alle, men det er fedt at se, at der er de her refleksioner. Altså jeg vil sige, den danske stat kan sagtens give en undskyldning, og det synes jeg måske i virkeligheden også, at den burde. Der var et andet spørgsmål også op omkring, hvorvidt det er blevet overvejet, om det så vil betyde kompensation for de involverede. Det er jo blandt andet derfor, at stater, og det er jo ikke kun Danmark, er bange for at give undskyldninger. Og især kan man sige i nordamerikansk kontekst, og især i USA, der er man rigtig bange for at give undskyldninger, fordi det som regel altid bliver ledsaget af en stævning, hvor man sagsøger og ønsker penge ud af staten. Så grelt er det jo ikke i Danmark, fordi der har vi det her tillidsbaserede velfærdssamfund, som ikke kun tænker i søgsmål og erstatninger. Men det er klart, at i overvejelsen om, hvorvidt en statsminister skal give en undskyldning, så vil det her også altid være et punkt, man holder sig meget nøje for øje. Fordi det har prejudicerende effekt, altså det skaber præcedens. Så hvis den ene vil have undskyldning og erstatning, så kan man frygte, at den anden også vil. Så det er en reel bekymring og overvejelse, man kan sige, at alle regeringer skal og vil gøre sig. Men derfor mener jeg nu stadig godt, man kan sige undskyld. Og jeg synes også godt, man kan sige undskyld for noget, der er sket i fortiden. Fordi igen, for også at vende lidt tilbage til det, Ejner talte om, at med tiden, der ser vi måske også lidt anderledes på tingene. Og tiden skaber også en afstand, der kan gøre det muligt at anerkende nogle af de beslutninger, der er truffet. Tiden giver os også mulighed for at evaluere ting, vi troede var rigtige på et vist tidspunkt, men som vi finder ud af med virkninger efterhånden, var en dårlig beslutning. Det er ikke altid, vi kan se det i det øjeblik, vi træffer beslutningerne. Det er jo en af de ting, der gør os til mennesker, at vi er fejlbarlige.
Så ja, i den, set i det lys, der mener jeg godt, at man kan, man kan give undskyldninger også for ting, der er sket i generationer tilbage. Der er også et spørgsmål netop, der går lidt på, om eksperimentet ikke var et fælles projekt mellem Grønland og Danmark. Og der kunne jeg også godt tænke mig i den forbindelse lige stille et tillægsspørgsmål. Og det kan være, det er Ejner, der skal svare på det. At det var jo netop ikke kun noget, som Danmark gjorde mod Grønland, men både det grønlandske landsråd og, og mange grønlandske politikere var jo, blev beskrevet som begejstrede for ideen. Så hvad tror du egentlig, at, at det også betyder for den grønlandske selvforståelse? Altså hvilke tanker, måske for at sige det på en anden, har du og de andre forfattere bag udredningen gjort jer for den betydning eller den rolle, som jeres udredning måske kan få i en, en, en forsoning eller ikke forsoning internt i Grønland mellem Danmark og Grønland? Ja, altså det er rigtigt, at, det er rigtigt, at man fra dansk side spurgte det grønlandske landsråd hvad man, omkring det her projekt her, som vi vil kalde det i vores dage. Og det er også rigtigt, at, at landsrådene med stort flertal tilsluttede sig, at det blev sat i gang. Men man kan ikke, altså, men på det tidspunkt, der var det sådan, at det var den danske stat, altså, det var den danske stat, der tog alle beslutninger. Det var den danske stat, der havde ansvaret for, for projektet. Og det var den danske stat, som satte projektet i gang. Uden et ja fra den danske stat, så var det aldrig blevet sat i gang. Og det er der, og man kan sige, at, derfor er det også naturligt, at, at undskyldningen kommer fra den danske stat. Og jeg vil sige, at i forbindelse med den problematik der, at det var jo ikke Mette Frederiksen, der sagde undskyld. Det var den danske statsminister, som på statens vegne sagde undskyld. Og staten er den danske stat, ikke kun i dag, men flere hundrede år tilbage. Så det der med det historiske problematik, om man kan sige undskyld for noget, som er sket så langt tilbage i tiden, den holder ikke vand efter min mening. Med hensyn til det med, at de grønlandske landsråd var med på ideen, som blev forelagt dem, og det fremgår af udredning og så videre, så vil jeg sige, jamen det er jo netop et eksempel på, at vi er nødt til at undersøge alle de her mange myter, som er rundt omkring, fordi de i virkeligheden er langt mere nuancerede, end man tror. Altså fødselskriteriet er også langt mere nuanceret, end bare en forskel mellem dansk og grønlandsk politik. For eksempel så var det i virkeligheden kun en mindre del af, på det tidspunkt af, de grønlandske ansatte, som blev ramt af fødselskriteriet, mens for eksempel den arbejdersammenslutningen og fisker- og fangesammenslutningen, altså de blev ikke ramt af fødselskriteriet. Det er også noget, man glemmer at få med, og på den måde er der, synes jeg, at det, som man vil opnå med at undersøge nogle af de her ting, som er i fortiden, det er, udover at få et større kendskab til dansk-grønlandske forhold, og forhåbentlig også et større kendskab til grønlandske befolkning til grønlandske forhold i den danske befolkning til grønlandske forhold i det hele taget, så at få nogle af de her ting afmystificeret og få nuancerne ind. Tak skal du have. Der er også nogle spørgsmål, der går på de her adoptioner. Hvordan adoptionerne overhovedet kunne ske, når børnene ikke var forældreløse. Og så er der også et andet spørgsmål, der relaterer sig lidt til, eller som hedder at spørge om det grønlandske samfund interesserer sig for danske problematikker. Og der kan man måske udvide det spørgsmål, nu fortolker jeg lidt på det, til at dreje sig om, eller spørge, hvorfor skal Danmark interessere sig for grønlandske problematikker i dag? Så det var to lidt forskellige artede spørgsmål, noget om adoptionerne, hvordan det kunne ske, og noget om, hvorfor skal vi interessere os for hinanden. Må jeg sige noget kort om det med adoptioner? Altså som udgangspunkt, de der 6 adoptioner, som fandt sted i forbindelse med det her med eksperimentbørnene, de er alle sammen gået efter bogen, kan man sige, fordi at man har simpelthen søgt den. De har alle sammen enten mistet en far eller en mor, eller måske begge forældre. Så man har enten fået den tilbageværende forældre eller værge
til at acceptere adoptionen. Så det er virkelig efter bogen. Så er der nogle andre problematikker, som går på, om man nu forstod det samme med adoption i Danmark som i Grønland, og det gjorde man sikkert ikke, så derfor er det mere mudret, end det så lige at TSA. Men ellers så er adoptionsproblematikken i de efterfølgende år er noget, som man bør gå ind og se på. Tak. Jeg vil også lige have i chatten skrevet link til, hvor man kan finde udredning, så der kan man gå ind og læse meget mere om det her. Og hvis man er interesseret i den her adoptionsproblematik, så ligger der også nogle rigtig spændende ting, man kan læse på nettet. Der er også en rigtig spændende podcast af Iben Mondrup, som også sætter fokus på det her med adoptionerne og hvordan de foregik og hvilke konsekvenser de havde for de implicerede, som jeg vil anbefale. Men jeg kan lige skrive det i chatten. Skal jeg lige se her. Jeg også lige bare... Undskyld, jeg glemte det første spørgsmål, jeg også stillede. Ja. Jamen, det er okay, men jeg vil også bare sige, nu nævnte du selv Iben Mondrup på den her podcast, Det Lille Røde Hus, men dels kan man jo læse både Ejner og Daniel og rapport, og der er masser af andre rapporter, der belyser mange af de her problemstillinger, komplekse spørgsmål, men der er jo også meget fed populærkultur og bøger, der kan gøre os lidt klogere på alt det her. Og der vil jeg også nævne Tabitha i Iben Mondrup, som jo blandt andet beskriver et adoptionsforhold, der måske ikke er gået lige efter bogen. Og ja, det er jo fiktion, men det er fiktion, der kommer af reelle historier. Og i forhold til kolonialisme, der er der jo Kim Leines bøger, seneste to bøger, Profeterne i evighedsfjorden og Rød mand, Sort mand, men i virkeligheden alle Kim Leines bøger, med undtagelse af en, så vidt jeg husker, handler om Grønland på kryds og tværs. Så der er mange fede ting og lækkert litteratur at dykke ned i. Så var det andet spørgsmål, jeg læste, og det kan være, det er også dig, Nardisk. Så hvorfor skal vi interessere os for hinanden? Interessere Grønland så for Danmark, og hvorfor? Ja, eller ikke. Jeg synes jo, det giver sig selv, så jeg er næsten ikke forberedt på spørgsmålet. Jeg tager det nærmest helt for givet, at selvfølgelig skal vi interessere os for hinanden. Som jeg lagde ud med at sige, for mig, der giver det helt sig selv, fordi jeg har et ben i hver lejr. Og jeg har altid haft et ønske om at være brobygger, også selvom jeg ikke var bevidst om, at det var det, jeg ville. Være brobygger på en eller anden måde mellem de to kulturer og de to folk. Og det giver sig selv, synes jeg, med den fælles historie, vi har, den relation, vi er i dag. Vi er i et rigsfællesskab, vi er gensidigt afhængige af hinanden. Sådan som landet ligger lige nu, så er det ikke kun Grønland, når vi nu lige forholder os kun til Grønland, så er det ikke kun Grønland, der er afhængig af Danmark. Danmark ser, at vi bliver også i højere og højere grad afhængig af Grønland. Og det er så især til lytterne fra Dansk Udenrigspolitisk Selskab, kan jeg sige, det handler jo om Arktis og hele den magtforskydning, der sker i internationale relationer i dag. Altså Grønlands såkaldt geostrategiske vigtige placering og geostrategiske betydning gør jo, at en småstat som Danmark nu bider skære med de store stater og mødes med udenrigsministrene fra USA, Canada og Rusland i det her tilfælde i Arktisk Råd. Så Grønland er også en adgang til indflydelse på international plan. Så på flere forskellige niveauer, ud over det mellemmenneskelige og de historiske familiære bånd, der er mellem os, som jeg synes gør det helt naturligt, at vi er interesseret i hinanden, så er der også nogle virkelig interessante sådan storpolitiske niveauer, der skulle ligesom bevirke, at vi er interesserede i hinanden. Så jeg synes, det giver helt sig selv, men det er jo også derfor, jeg gør det, jeg gør. Og det leder os lige til det allersidste spørgsmål, vi kan nå os super kort. Hvordan fremtiden ser ud for samarbejdet mellem Danmark og Grønland? Må jeg sige det kort? For min mening, det kommer fuldstændig an på, hvordan Danmark ligesom reagerer i forhold til Grønland, om de viser den respekt, som er nødvendig for at man kan have et ligeværdigt partnerskab. Har du et par afsluttende kommentarer, Naja? Ja, det har jeg. Jeg synes egentlig, selvom linjerne bliver trukket lidt skarpt op en gang imellem, og måske i særdeleshed i pressen,
så ved jeg fra erfaring fra min tid i Udenrigsministeriet blandt andet, at der på mange områder er et rigtig godt samarbejde. Men det er jo ikke ens betydende med, at der ikke er udfordringer. Så jeg synes også, at der skal strammes an, også fra dansk side, og jeg synes egentlig, at den her undskyldning er et godt afsæt for det, fordi at der er en interesse omkring Grønland, der gør, at Grønland nu også kan se sig selv i nogle partnerskaber og noget samarbejde med andre aktører, hvor man ikke har det her asymmetriske magtforhold, og hvor man ikke føler sig underlegen, fordi det er jo det, man gør, når man som land og folk har været underlagt en kolonimagt. Og i det potentiale, der er med samarbejde med andre lande, for eksempel, der er den del fjernet. Så man netop går ind som mere ligeværdige partnere, noget vi i virkeligheden efterstræber i det dansk-grønlandske forhold. Så jeg tror sagtens, det kan forbedres, men det kræver, at vi fortsætter i slipstrømmen med undskyldningen og tør at tale om de her vanskelige spørgsmål og ture og fjerne det tabubelagte. Tusind tak, og så når vi desværre ikke flere spørgsmål, selvom der er kommet rigtig mange interessante spørgsmål og kommentarer i chatten, men jeg håber, at vi kan fortsætte dem på et andet tidspunkt. Jeg vil gerne sige en stor tak til Naja Bianco og Ejner Lund Jensen for at gøre os alle sammen klogere på det her svære og vigtige emne, og jeg håber, at I alle, ligesom jeg, føler, at den her time, selvom den var alt for kort, også har været berigende. Og så vil jeg også gerne sige tak til alle jer tilhørere og til alle, der har stillet spørgsmål, som vi jo desværre ikke nåede alle sammen af. Og tak til Dansk Udenrigspolitiske Selskab for et godt samarbejde. Og så lad mig lige sidste gang reklamere for Humanity in Actions sommerakademi til sommer om rigsfællesskabet og menneskerettigheder, hvor vi dykker mere ned i det her, hvor vi også har arrangementer, der er åbne for offentligheden. Der kan I følge os på vores hjemmeside og de sociale medier. Vi har talt en del om undskyldninger, og specifikt den undskyldning, som Mette Frederiksen sendte til de få overlevende af de grønlandske eksperimentbørn her i december 2020. Og jeg vil gerne lige afslutte dagens seance med at læse afslutningen af det brev højt for jer. Hun skrev: "Vi kan ikke lave om på fortiden, men vi kan forholde os til den. Og når jeg gør det, er der ingen tvivl. Du fortjener en undskyldning fra Danmark. For det, som blev gjort, og det, der ikke blev gjort. For at blive svigtet af dem, som burde have sat dit tag først. Jeg ved godt, at et enkelt brev og et enkelt ord ikke kan opveje et helt livs afsavn. Og det er selv sagt dig, der afgør, om undskyldningen kan bruges i dit videre liv. Med de varmeste tanker og den dybeste respekt for alt det, du har kæmpet med, giver jeg dig et uforbeholdent undskyld." Og med de ord vil jeg gerne sige tak for i aften.